Karen, hun så ikke bliver inviteret til den her fødselsdag. Nå, er det som rigtigt? den eneste i den klasse. Altså, det gør man ikke. Hvis man har fødselsdag, så inviterer man alle. Ja, det tror jeg, det har vi snakket om til mange møder. Ja. Det gør man. Jeg tager din gårdvagt i morgen. Ved du hvad, skide godt. Tak skal du have. Hold da op, der er godt nok nogen, der har fået en ordentlig kop kaffe her fra morgenstunden, hva'? Det er Troels. Puha, Troels. Hold da op, Vil du være Troels. sød og lukke munden så, Troels? Fordi du stinker af kaffe ud af munden. Du skal jo børste dine tænder i tandpasta og ikke i kaffe. Og så stikker du... Er dine tænder rådne, eller hvad? Ja. Kaffe. Nationalmuseet Kaffe, burde Troels. afspærre dit ansigt og sige, Hva? derinde bor gravballemanden. Du burde ringe til Afrika, for de skulle have deres kaffe tilbage, fordi du drikker det hele. Fordi du drikker... Kaffe, Troels. Kaffe, Troels. Kaffe, Troels. Mere kaffe. Mere kaffe. Mere kaffe. Mere kaffe. Mere kaffe. Mere kaffe. Drik. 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 Kaffe. Kaffe. Kaffe, Troels. Kaffe, Troels. Kaffe, Troels. Kaffe, Troels. Kaffe, Troels. Nej, nå. Ved du, hvad man egentlig burde gøre? Man burde jo faktisk lige lave sådan en kalender. Ja, Så kunne man jo holde styr på de der fødselsdage, så der ikke ja, nogen, der går glip kan af du ikke skrive det til mig på Facebook? Jeg bliver nødt til at gå nu, fordi jeg skal i den der krystalbutik og have en ny krystal til det der soltempel. Ja, det er godt. Den der tager jeg så med hjem. Det er super. Jeg havde 3. klasserne sidste uge, der har jeg måttet skille, du ved, de der tvillinger. Har du det? Sofia og Nebes. Men det siger jo også noget, det allerede foregår i 3. klasse. Ja. Så bliver jeg skræmt. Og jeg synes sgu, det er lidt for voldsomt. Men der er også mange af forældrene, der tror, at det er os lærere, der skal opdrage på dem. Men jeg har det bare sådan... Vi kan sige én ting. Og vi kan sige, at vi går i 7. klasse, ikke i 2. Altså, det er jo ikke noget. Og et lille under salt. Tak skal du have. Hvad er det? Hvad er det? Værsgo, vil du have mit hjerte? Vil du have mit hjerte? Er vi kærester nu? Er der nogen, der skal giftes? Er der nogen, der er blevet kærester? Lise og Gert. Lis og Gert er kærester. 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 Og når toget holder, så går de ud og boller. Stop, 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 stop. Kys, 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 kys. Mwah, mwah. Giftes, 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 giftes. Nå. Ja, det havde jeg ikke set komme, men altså... Men det er bare de ikke bliver ved med at slå. Altså sådan, men... Har I oplevet, at der har været sådan nogle slåskamp i jeres klasse? Jeg er simpelthen så stresset nu. Jeg bliver altså nødt til at gå hjem. Nej. Ved I hvad? Vi ses i morgen, ikke? Ha' en rigtig god weekend. Hej, Vi ses. hej. Jeg er fritid. Og det er simpelthen så dejligt. Men så bliver Josefine ikke inviteret. Nå, for fanden. Er det hende den mørkhårede? Hej. Ja, det er hende den mørkhårede, og det er hende, der simpelthen kører på alle pigerne. På en eller anden måde. Altså, hun har et eller andet tag i de der tøser der. Men jeg synes, jeg kan huske, at du har fortalt, der har været noget med hende før, nemlig. Jeg husker, det var jo også i forbindelse med en fest. Ja, men det har været sådan, men hun kører på de der piger, og de hopper med på den. Ja, men prøv at høre her, der er kun én ting at gøre, det er at hive fat i hende og så sige, prøv at høre her, søster Lystig, du går i 7. klasse, ikke i 2. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Undskyld. Tis. Nå, hvad så, Troels? Så er der nok nogen, der går og tisser i bukserne, eller hvad? Vil du spørge om noget, Troels? Ja, det må du da gerne lige gøre. Toilettet, det ligger faktisk ude bag den brune dør, du kan se derude. Der kan man sidde nede og tisse Tisser i på sin bukserne, numse. Troels? Ja. Står du og tisser i bukserne? Ligesom en voksen baby. Gider du bruge toilettet? Ja, man kan også godt, man kan tisse og pølse derude. Skal vi hente blæer? Er du baby? Hallo, er det rengøring? Hallo, der er faktisk en voksen lærer, der har tisset herinde. Ja. Godt, der er masser af servietter. Skal vi... Tisser Troels, tisser Troels, tisser Troels, tisser Troels, tisser Troels. Troels han tisser i bukserne, Troels han tisser i bukserne. Buksevand med Troels. Hvad så, skal du så også på skide nu, eller hvad? Ja, og så pølser du også. Man kan både pølse og tisse ud på toilettet. Tis, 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 tis. Tis, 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 lort, tis og lort, tis og lort, tis og lort, tis og lort. Nå. Ved du, hvad man kunne gøre med hende der Josefine? Man kunne jo i teorien godt hive fat i hendes forældre og så sige, prøv at høre, I skal lige... Jeg har engang prøvet at skrive til dem i hendes kontaktgrupper. Nej, men jeg vil hive fat i dem. Ja, okay. Jeg hader det der forældrekontakt.
Ved du hvad, jeg bliver nødt til at gå nu, for jeg skal til zoneterapi. Ja, det er godt. Vi ses. Ja, vi gør. Hej. 7. A har bare de der. Især Martin. Ja. Jeg mener, det er Martin, der er efter, og det er samtlige piger. Ja, det ved jeg, du har sagt før. Men jeg ved ikke, hvad er det lige, man siger til sådan en 13-årig knægt? Altså, han er jo... Hej. Han er jo på en eller anden måde. Du kan tage det der konflikthåndteringskursus. Det kan du kan tage man på. gøre. Ja. Værksted. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Men det er bare sådan, ikke? 7. klasse. Ja. Altså, i sidste instans er der jo ikke andet end at gøre, bare at sige, ved du hvad, kære venner, vi går i 7. Ikke i 2. Ikke? Jeg synes, vi skal begynde at blive bedre til at... Ja, det ikke? Nå, der er nok nogen, der har ost med i dag, hva', Troels? Jeg ved, hvorfor jeg holder mig fra næsen. Er vi i gymnastiksalen? Jeg troede, det var gymnastiksalen. Der lugter surtær. Hold da op. Har du ostefinger også, eller? Osteklokken. Hallo, kan du høre, hvad jeg siger? At bor du inde i en osteklokke? Ostetros. Som har en ostemor. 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 Ostefar. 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 Ostemor. Ost med ost på. Ost med ost på. Ost med ost på. Ost. Prøv at høre her. Jeg ved, at dem ude på Østerskole har været skide glade for det der, konflikthåndtering. Men ved du hvad, det er det, jeg skal. Ja. Martin har jo også brug for at få det at vide. Ja, super meget. Faktisk, jeg synes jo, altså, det vil... Gider du sætte den der ind i køleskabet, for nu har jeg taget din gårdvagt. Tak. Prøv en gang at se... Hvorfor hænger der dog et viskestykke op ved tavlen? Nej, det bor ikke deroppe. Det skal vi da få fjernet hurtigst muligt. Ja. Gider du fjerne det? Jeg kan godt fjerne det. Nu skal jeg fjerne det. Ud på plads med det. Det er da mærkeligt. Nu fjerner jeg viskestykket. Ja. Det er Bodil. Det er en tyk dame, der er tegnet heroppe. Det er dig, Bodil, fordi du er tyk i virkeligheden. Fed. Se, hvor tyk hun er. Den må jeg vist hellere tage, Bodil. Fordi du er fed. Den må du ikke spise. Mis, det må aldrig slettes. Må ikke slettes. Må ikke slettes. Tykke Bodil. Tykke Bodil. Tykke Bodil. Tykke Bodil. Tykke Bodil. Fede svin. Fede svin. Fede svin. Fede svin. Nej! Det passer altså ikke. Bodil er ikke fed. Brunt hår. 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 Jeg har brunt hår og trøje. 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 Nå. Hvad med, at jeg tager kage med næste fredag, måske? Kunne det ikke være meget hyggeligt? Ja. Drømmekagen, Lis. Hvad med den? Jeg sørger for, at du får opskrift. Må jeg godt få det? Ja. Jeg vil rigtig gerne bage. Skal jeg ikke gøre det? Jo. Kan I have god weekend? Vi ses. Hej.